Talende fotoalbum. Batterier isættes før brug. I lommerne kan der placeres fotos, tegninger med mere. Siderne nummereres med de medfølgende klistermærker. Vælg Record og nummeret på lommen, du ønsker at indtale besked til. Skub knappen over på Play og tryk på det nummer, du ønsker at høre den indtalte besked til.